I den her video vil jeg prøve at vise jer en ny soft close til skydedøren i en van. Og vi har monteret på den her turné, og I skal bare se, hvor virkelig lækkert det er. Det fede ved at have en van, det er blandt andet den her skydedør, hvor man kan åbne op til naturen og virkelig få noget luft ind. Ulempen ved at have den her skydedør, det er, når man skal lukke den, når man skal indenfor her, og så skal smække den. Det kan nogle gange være svært. For det første, så er der tit ikke håndtag i den, og når man skal smække den, så skal man sådan rigtig lige sådan virkelig klemme til, for at få den lukket. Og er det et sted, hvor man står, hvor det går opad, så kan det virkelig være svært. Og holder man et sted, for eksempel ude på en stelplads, så nogle gange det mange synes, der er generende, inklusive mig selv, det er, man holder jo lige ved siden af nogen, eller nogen, der ligger og sover inde i vanen. Så når man kommer hjem, så bliver man jo nødt til at gøre det her, hvor man gør sådan her, og så smækker den. Og det giver altså bare noget larm. Det kan laves meget lækre, og det har vi gjort på den her, og det er virkelig en lækker måde på den. Den har fået sat soft close på. Der findes mange forskellige modeller, der findes i hvert fald 3-4 forskellige modeller, og det her, det synes jeg bare, det er den lækreste. Jeg vil lige prøve at vise jer helt præcis, hvordan det fungerer. Som det er nu, så sidder døren ligesom originalt helt plant ind til camperen. Og det er noget af det, der er vigtigt, at når man får det her soft close. Nogle gange, så kan man få problemer med at justere det, men den her, den kan justeres helt elektronisk. Og nu prøver jeg at åbne døren her, og når jeg kører den til side nu her, så kan I lige se, så kommer motoren ud og er klar til at gribe. Og det her, det er lavet i rustfri stål, så det kommer aldrig nogen til at ændre sig. Og motoren sidder herinde bagved og er en ekstremt stærk motor med kul, eller uden kul, det er meget vigtigt, så den bliver aldrig slidt. Så det her, det er noget, der er lavet til at virkelig at kunne holde. Normalvis så skal man skære en masse ud, og det skal jeg nok vise jer, hvordan det normalvis er med mange af de her soft close, men ikke her. Det er simpelthen der, hvor det originale beslag, det er der, vi monterer motoren. Og typisk så skal man skære en masse ud, fordi motoren skal ligge herinde bagved, og det er ikke plads til. Det har vi lykkes her, at vi mere eller mindre ikke har ødelagt noget som helst inde i skabet. Det er meget let, vi har skåret væk. Og på den måde, så skal vi ikke til at rykke køkken eller vask eller noget ud. Det gør det bare meget, meget flottere. Og det bedste af det hele, det er jo måden, det fungerer på. Fordi nu prøver jeg lige at lukke den. Og det, I skal prøve at lægge mærke til, nu prøver jeg lige at gøre det hen, det her måden, den klemmer døren ind på. Nu lukker jeg den lige så stille her. Nu trækker den ind, helt ind bagved, og så trækker den lige så ud til, så den sidder helt plan, ligesom den gør original. Og jeg ved ikke, om I har mærke til det, man kan ikke høre måden, jeg lukkede den på. Og jeg kan lige prøve at gøre det igen, så I kan se, hvor lidt det er, jeg gør. Altså, jeg kører lige her, sådan, der, og så kører den ellers bare ind, sådan, og så kører den ind. Det er virkelig, virkelig fedt. Det, jeg kommer til at filme nu her, det er ikke det mærke, som jeg sælger. Det her, det er også et tysk produkt, ligesom det, vi snakker, det her Silent Close. Men prøv at se, hvordan de har gjort her, og det er meget typisk, sådan som man gør i de her modeller. Her, der har man gjort det, at man har skåret det ud her, og det er ikke det originale. Det kan I se, det var det her beslag, vi brugte. Der man simpelthen skal lave et separat noget, man skærer ind i køkkenet. Og det vil sige, at den trækker skævt på døren. Den vi har, den bruger det originale beslag hernede og trækker ind, og det synes jeg i hvert fald er optimalt. Udover det, så for at kan montere det, så er det igen ved at skære i bilen her, og det er ikke noget unormalt i, det er bare måden, man bliver nødt til at gøre det på, for at få det til at virke. Og sidst, men ikke mindst, så er det jo ikke nok, fordi vi kan ikke bruge de originale beslag, så herom, der har man været ved at montere ekstra beslag herom, for at, jeg kan se det herinde, her der er kommet til at montere et ekstra beslag, for at kan trække den ind. Funktionen, den er egentlig fin nok, altså der er ikke noget at komme efter, altså jeg ved ikke om den gør det bedre eller dårligere end den anden, altså den trækker den også ind, men her, der har man ikke samme mulighed for at justere det. Vi har mulighed for at justere det elektronisk, så den kommer til at ligge helt plan. Den her, den ligger nu rigtig, rigtig flot herind til, så der er ikke noget at komme efter der, men jeg synes bare, ja, og det er man slet ikke i tvivl om, når man ser, jeg synes kvaliteten på det nye Silent Close, det er noget af det lækreste, jeg har set.